Den der sådan, bygning der, der ligger, kan vi køre alle de hatte og musik og line dance og ting, vi har lyst til. Nå! Og der er en, hvad hedder det, General Store. Jeg har lige kigget ind, er der, så vi kan godt gå derover og kigge, hvis vi har tid. Det gør vi da bare. Jamen, det skal vi da. Lad os gå derover. Ja. Det bliver Sara vinker. Vi står lige og forelsker os i den der. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er også flot. Eller anderledes. Ja. Ja, den er sgu da flot, den her. Ja, det synes jeg. Hvordan får jeg den hjem uden at... Du leger en flyver for dig selv. Kan jeg have en flyver for mig selv? Der er brændovnen. Og barn. Ja. Skal jeg have en whisky? Altså, jeg har 3 whisky, ja. Så det er en, der er dansehallen. Åh, oh, ja. Det kan jeg sange, så det ikke er det, så det ikke er det, så det ikke er det. Ja, men det vil man jo ikke gøre. Det er bare det, jeg pusher ind over. Ja. Der kan ikke være plads til at danse her. Jeg gør det ikke, fordi gulvet er der. Nej, men gulvet skal vi heller ikke, men gulvet kan da blive lavet så anderledes. Howdy, folks. How are you today? Are you all right? Yes. This not. Fantastisk sted. Altså, jeg synes, det er super til det til en dansehal, men det er ikke noget, man kan lade omgøre. Det gik vi jo også lidt fra, synes jeg. Gik lidt fra det, at en dansehal, det eksisterer ikke så meget. Det troede vi, det eksisterede. Vi troede, det eksisterede. En dansehal? Dansepavillon. Yes. Jamen, det findes det. Altså, dansepavillon, og er der? Ja, der er noget, der findes. Ja, men ikke alene dansepavilloner. Er de pavilloner, som eksisterer i dag, de bliver brugt til alle mulige forskellige danser. Det både zumba og... Ja, det kan det her også, ikke? Og det er fordi, du ikke følger med tiden, så. Og line dance ja, og salsa. Ja, ja. Det er virkelig en... Ja, ja. Også ude i Rødovre, hvor min datter er i forening. Det er der. Det er blevet inden de sidste 3-4 år i pavillon. Ja, ja, ja. Det, jeg synes, der er problemet med den, jeg synes, den er rigtig flot. Jeg kan godt lide, at den har det gamle kultur, ikke? Jo. Og man kan se det stedet emmer og kultur, ikke? Så det er ret, den har sådan noget, der er ret interessant. Ja. Men det der, jeg synes, der er problemet. Det, jeg synes, der er problemet, er, at den, at man skal lave ret meget om på den, for at få den til at fungere. Lige præcis. Fordi lige nu er den er også det, den er, fordi der er en bar, der fungerer. Altså, der står en mand der, ikke? Fordi der er de der langbord, og fordi der er de lamper, og de der singeloftet, og det vil være... Det skal for det første skal læres ned, men man er også nødt til at fjerne mange funktioner fra den, måske. Ja, ikke? Og også tribunen deroppe. Og, jamen, den, ja, det er ikke det, man diskuterer, man skulle vælge til det, men man vil skulle åbne den på en eller anden måde, ikke? Lidt mere end den er nu. Så det vil være en... Arkitekten skal designe ret meget ovenpå den. Thank you.
Thank you.